Hej, hvem kommer der? Hej. Hvad siger motorcykel? Hvad siger motorcykel, Rasmus? Hvad? Ja, brum, ikke også? Skal du køre? Kan du køre lidt? Så gå bag mig. Prøv at kæft til mor. Kommer Hej. han ud og cykler lidt? Ja, det tror jeg. Du prøver at gå ud. Ja. Skal vi prøve? Ja, lige stor nok til ham. Jo, vi går med. Far kommer med. Du må slå trappen anden, ikke? Jamen, det er sådan, de andre børn, ikke også? Det er det, jeg gør det.